Ikke en skid. De skyder med håndvåben op lige i øjeblikket. Jamen, angriber de jo ikke. Jeg ved det ikke, der er i hvert fald nogen, der skyder på hinanden. Det var jeg skal optage. Så er du klar. Bag lejren. Hvad? Var det så ikke næsten 100 meter bag lejren? Jo. Hold kæft. Det var der, om det kom. Det var godt nok. Jeg løb op til de andre igen. Det var ikke lige før, eller min vogn kom. Nej, vi smutter bare. Vi smutter bare derinde, ja. Hovedvejsskilt. Yes, det gør vi. Slut. VBM her, hovedvejsskilt. Få lige fat i Snyder, så siger de, at han skal flytte den Scania og holde op i, og spærre vejen op i hovedet. Det er sparperskilt. Ja, hvad det gør. Ja, det lyder voldsomt. Tårnhuset! Motherfucker, man. Er der flyttet? Er den begyndt at skyde igen, eller sådan noget? Hvad siger du? Ja, det er. Det ser det. Ja. Det er modtaget slut. De er sgu da på vej over floden i Kroater nu. Der er ankom 3 mand skift. Det er korrekskift. Det er for vildt, det er. Det skider jeg altså på. Og nu løber de derude. De løber. 4 er der jo. Ja. Så. De går på linje. Går de og løber? Jeg har det. Kan du se, hvor ilden den er henne? Kan du se, hvor den er henne? Oh!
en major hit deroppe. Hold ned for helvede. Han tænker, at han skal imponere. Det kom. Nej, jeg har den sgu ikke.